Re-engagement flows er din mulighed for at genopleve kolde leads, som ikke har vist interesse i et stykke tid. Der kan være mange grunde til, at dit lead ikke interagerer med dit indhold. Måske sender du irrelevant indhold til dem, eller måske er de bare ikke de rigtige leads for din virksomhed. Med re-engagement flowet kan du forsøge at motivere inaktive leads til at engagere sig igen. Det kan du gøre ved at sende dem rabatter, eksklusive tilbud, opdateringer eller, som vi anbefaler det, nyttigt indhold. Målet er i sidste ende at bringe dem tilbage i købsbeslutningsprocessen. Flowet består typisk af 3-5 e-mails, hvor du i sidste e-mail kan gøre opmærksom på, at jeres veje nu skilles, hvis du ikke har hørt fra dem. At automatisere et re-engagement flow handler først og fremmest om at identificere, hvornår et lead skal betragtes som inaktiv. Et lead bliver tit betragtet som inaktiv, hvis vedkommende ikke har besøgt din hjemmeside eller åbnet nogle mails i et stykke tid, f.eks. 90 dage. Herefter opsætter du dit re-engagement flow med inaktivitetstagget som trigger, som automatisk sender dine win-back budskaber afsted til dit